Her følger del 2 til indlæsningsmodulet QuinkN, hvor der vil blive redegjort for, hvordan og hvorledes bogholderen har muligheder og værktøjer til at styre de rigtige fakturer over til de rigtige godkendere. I det første klip blev der læst ind, og her er vi så nået til, at bogholderen i princippet skal kontrollere kontering, godkendelse og hvad skal man sige, det fakturens forløb igennem systemet. De røde celler her indikerer, at der mangler en information. Den her omtalte faktura her, den står med reference til projektomkostninger, og det her forstås således, at når den bliver bogført, så skal den ind og ramme det et eller andet givet projekt. Og der vil så være mulighed for at sige, hvilket projekt er det. Det bør fremgå af fakturen, og i det omfang det er tilfælde, så vil den her oplysning blive båret ind helt automatisk. Men jeg vil for eksempel sige 30.006 og angiver en konto, den skal bogføres for. Det kunne være en forbrugskonto også. 2200. Jeg angiver en godkender. Det gør jeg enten via knappen Sæt godkender herovre. Det er således, at systemet understøtter en hierarkisk godkendelse, at først er det den person, der godkender, så næste og til sidst sidste person. Jeg kan gøre det manuelt ved at sige herinde, at den her skal jeg selv godkende og kunne angive en godkender efterfølgende. Alternativt kan jeg bruge funktionen herovre, kan sætte godkender, og jeg siger, at jeg har en kollega her, der hedder MH. Siger OK, og så ved systemet nu, at først er det MH, så er det UB, og så er det CJP til sidst. For eksemplernes vedkommende her nu vil jeg sende fakturerne til mig selv. Sådan, og den sidste. Således. Jeg har mulighed for at sige, hvordan skal fakturen leve igennem systemet. Skal den ind og påvirke lageret, altså ind via indkøb og den vej igennem. Skal den ud som omkostninger til projekt, eller som indtægter til projekt, skal den direkte over på en ordre. Og endelig omkostning vareforbrug. Omkostning vareforbrug kræver ingen projektkonto, men som den nederste hernede, og som jeg sagde før, det vil fremgå af fakturen. Nu trykker jeg lige F12 for at vise den. Hvordan og hvorledes den skal bogføres. Jeg kan sige, at den her ryger over os. Læg mærke til det yderste felt i venstre side er markeringsknappen, og den har man værktøjer hernede til at markere den, man står på, eller alle osv. Fordi processen er fra nu af, nu er der blevet luset ud i de røde felter, lige bortset fra 2 overskredne fakturer forfald, kan man se. Så øvelsen er nu at frigive det her til godkendere. Det foregår via knappen her, og jeg har opereret med målgruppen, og det er den, man står på, de markerede, eller det hele. I takt med, at man lærer værktøjet her at kende, så bruger man målgruppen alle, men for eksempel skyld her nu ved at tage dem, der er markeret. Jeg frigiver den til godkender. Jeg har mulighed for at sætte en mail på det, så dem, der er en del af disse fakturer her, der til godkendelse, vil få en automatisk advisering. Jeg siger OK nu, og den bærer mig ud og har frigivet 5 fakturer. Så vil jeg vise det i næste video, hvordan godkendelsen foregår. Tak fordi du kiggede med.